Policy here. Perfekt. Det er lige ved at købe i Elgiganten. Det udkom i går den... Det kan jeg ikke huske. Vi har glemt at forudbestille det, så jeg er lige ved at inde i Elgiganten og købe det. Så lad os pakke det her fucking shit af. Man får Los Santos. Man får det her kort over hele banen. Du kan lige prøve at brede det ud en gang. Kæft hvor fin. Nej. Nu har jeg så et lille problem. Det er sgu nok af min PlayStation, den ikke er sat til. Så skal bare gå i gang jo. PlayStation der. Hvad gør jeg nu? Så er der power. Så skal vi til det! Who needs directions anymore? Use your GPS to show you where you go. Hvorfor gør jeg det her? Det er mærkeligt. Måske lige undskyld, at jeg bruger det her til at optage skærmen, men jeg kan altså ikke lige finde ud af noget. Jeg har ikke lige sådan en boks, man kan optage med. Er det mig? Det er mig. Skru lige op en gang. Hvem skal vi plukke? Skal vi plukke ham der? Gå! Kom så, ind med jer! I fucker bare ind nu. Ind! Ind! Hvad fanden? Der er sgu en mere. Det er sådan et. Hvad skal jeg så? Skal den høj? Fuck, det er så retaleret ud. Jeg er næsten... $260. Fuck, hvor fedt. Det er virkelig fedt grafik. Jeg kunne lige forestille mig. Fuck, jeg har mange penge nu. Hvad gør man? Nå. Fuck, hvor fedt. 3, 2, 1. Så er der bare fight. Var det ikke den, du sådan her? Du kraften. Hold. Hvad laver jeg? Det er fandme bare at plukke dem ihjel. Du kan ikke springe eller den her. Jeg kan ikke finde ud af at styre på en controller sådan her. Ja, så kom. Move. Okay, tilbage. Skyd. Foss. Gå lige ud. Hvad har du gang med? Op til her. Gå lige ud. Luk lige døren. Så er der bare jagt. Nej! Ja, jeg kan fandme lære det. Ikke nu er det sgu mig, der styrer. Okay, du kan godt mærke. Okay. Nu starter spillet, kan jeg se. Rockstar Games present. Jeg glæder mig til at komme i gang med at spille det. Jeg tror, det bliver fucking fedt. Jeg er helt oppe at køre det allerede. Jeg synes, det er mega fedt. Grafikken den er fandme blevet forbedret. Men jeg kan forestille mig, at det bliver 10 gange bedre, når det udkommer til PC. Fordi at, der kan man jo selv customize, hvordan det skal se ud, og hvor høj opløsningen skal være og sådan noget. Jeg tror, det bliver virkelig fedt. Der har vi det. Det bliver fandme fedt. Nu vil jeg gå i gang med at spille med det, og ikke få noget søvn i nat.
Og nu vil jeg gå i gang med den her historie, så kan I have det godt? Hej hej. Yes. Oh, fuck.